I så nogenlunde høre, hvad jeg siger? Eller er der nogen, der skal regulere påen? Du får lige lidt varm over. Tak for det. I ved, på vejen herover, lige der Trine, som er min boss her i landet, og passer på mig og sørger for, at jeg holder tiden og regulerer, og det skal der være nogen til, det ved jeg godt, og min kalender og så videre og skriver. Så lige da vi er sådan 10 km uden for Esbjerg, skal jeg i gang med at aflevere nogle beskeder til kontoret nede i Bruxelles. Og derfor kan hun jo høre, hende der sidder nede i Bruxelles, min assistent dernede, sekretær, og skriver, og jeg siger, nu skal du skrive sådan og sådan. Lige da vi kører ind i Esbjerg, så siger hun, og det kan hun ikke vide. Nå, du er nok ved at komme til Esbjerg, du. Jeg siger, hvor vil du det fra? Ja, det kan jeg da høre på dig, siger hun så. Og det er jo sjovt, altså. Jeg må sige, jeg er så glad for at være her. Og jeg kan jo se, nogen af jer har jeg set før, og ikke alle, men nogen. Og herregud, vi forandrer os jo også undervejs. Jeg synes, I bliver kønnere, altså. Det vil jeg gerne sige. Men, nå, jeg ved jo ikke, hvor meget nyt jeg kan fortælle jer om Esbjerg. Jeg kan fortælle noget om mit liv i Esbjerg, og dermed måske nogle vinkler, som kan være nye for jer, ellers må jeg tage det som en oplevelse. Den her bog, jeg har skrevet, prøver jo også at fortælle om, hvad Esbjerg er. Hvis man skal forstå, hvad Esbjerg er, og hvorfor det må gå rask herovre, ikke? For rask må det jo gå stadigvæk, det ved I godt. Så skal man også kende lidt til Esbjergs historie. Og i modsætning til så mange andre byer, blev Esbjerg jo ikke en by, som automatisk eller naturligt voksede op herovre. Det blev den jo på trods af alting, på trods af København og på trods af en fransk ingeniør, som på et vist tidspunkt kom forbi, og på trods af meget hårde betingelser fra havet, fra naturen. I ved, da vi tabte til tyskerne der i midten af 1800-tallet i 1864, der opstod der på Christiansborg en livlig diskussion om, hvilken havn skulle man nu bygge hvor. For det var jo givet, man kunne ikke benytte de tyske havne fra Hamburg og nedefter. Man måtte bygge en ny havn. Og så opstod jo diskussionen hos Estrup og partiet omkring ham. Skulle det nu være i Hjerting, skulle det være i Esbjerg, eller skulle det være et helt andet sted? Så sendte man en ingeniør derover til Esbjerg, hernede ved Klævet. Der lå to bondegårde dernede og 12 forkølede sjæle, ikke? Og han havde, det var lige før, man kunne se ham, han havde sådan havde taget næseklemme på, ikke? For den her franske ingeniør, han skriver hjem tilbage til Christiansborg, ja, her ser jo ikke ud til at bo folk, som i nogen henseende er særlig hverken sympatiske eller nogenlunde moderne udseende. Bevoksningen omkring gårdene er heller ikke særlig attraktiv. Duften er heller ikke noget at anbefale. I det hele taget må jeg konkludere, at det ikke er et sted, hvor havnen skal ligge. Det kom den så til. Og i virkeligheden er det jo interessant, at da det bliver besluttet at lægge havnen i Esbjerg, der i begyndelsen af 1870'erne for alvor, og man samtidig beslutter at forlænge jernbanen ind til Esbjerg, bliver det jo magneten for hele Vestjylland, for hele Midtjylland. Alle de hårdt arbejdende bønderkæle, som bønderne har jo aldrig været sådan helt vilde med at betale løn, ikke? Og ovenikøbet betale løn hver gang, det er jo ikke sådan. Det, de er kendt for, de gode bønder, men lad det nu ligge. I hvert fald var det klart, at Esbjerg var, om man så må sige, 1870'ernes, 80'ernes og 90'ernes fantastiske magnet. Der kunne man få job, der kunne man tjene penge, men det var selvfølgelig også lidt Klondike-agtigt. Nogle af jer kender Esbjergs historie, men det er klart, der er jo den berømte amerikanerperiode der fra slutningen af 1880'erne og et par år ind i 1890'erne. Der var jo perioder, hvor spekulationen omkring ejendommene, grundene ned til havnen, da byggeriet i byen vokser og vokser og vokser, var spekulationen så hård, at statistikken fortæller os, når man slår op, at priserne kunne stige op til 45% om dagen. Ikke? Og så var der jo selvfølgelig spekulanter, det er der jo også i dag, det ved I jo. De vil jo gerne tjene penge, de folk, det vil vi også gerne i Esbjerg, men selvom det skal helst gå ordentligt til. Ikke? Og der fortælles jo, at der var to vartekøbmænd, som havde hørt om de der prisstigninger på grundene, så de havde så travlt, de kørte om kap med 2 4-spand heste derned til Esbjerg for at få købt hurtigst muligt. Så bruger det selvfølgelig sammen, alt sammen, fordi der er jo ikke nogen bysamfund, der kan se, at grundpriser kan stige så hurtigt.
og så længe, uden at det på et eller andet tidspunkt bryder sammen. Det gjorde det også i Esbjerg. Jeg har som ikke, når jeg læste den historie, jeg skrev lidt om det i min bog, jeg har sagt, vartekøbmændene klarer sig jo nok et eller andet sted. Det var værre med havnearbejderne, og det var værre med de fattige folk, som havde troet på, at der var en opsparing der, som kunne klare sig. Der var jo ikke en pensionskasse, der var jo ikke Arbejdernes Landsbank på det tidspunkt. Der var det hele taget ikke så meget, udover at man kunne købe lidt, hvis man havde lidt sparepenge, og så var der selvfølgelig altid fidusmager i spillet. Og der var mange familier i 1890'erne, som fik det forfærdeligt. Og så gik der jo en 6-8 år, inden Esbjerg i begyndelsen af 1900-tallet for alvor kommer i gang igen. Men hårdt var det jo nede ved havnen. Spekulation var der, prostitution var der, kortspil, alt det, som vi jo kender fra den slags opvækstcentre. Men så var der også det seje. Ikke? Der var det der, at de folk, der kom ud af fattige vilkår, var seje, stod alt det hårde igennem, og efterhånden så vi jo et Esbjerg og et bysamfund vokse op. I alt det skal I så lige i jeres indre biograf gå et par årtier tilbage, der omkring midten af 1800-tallet, hvor Maren Rasmusdatter, min oldemor, blev født på Sjælland. Og det er hende, tror jeg nok, hvor er alting, hvor jeg kan genkende ting hos mine forældre, hos mig selv. Maren Rasmusdatter. En sød, forestiller mig lyshåret, blåret, bondepige, stærkt ombejlet af kalene, for arbejde i byerne, lærer efterhånden også at begå sig, men stadigvæk en pige, som havde store drømme om at blive til noget, og en pige, som havde et uendeligt overskud af kærlighed. Det tog kalene jo sig godt betalt for, også i praksis. Så Maren Rasmusdatter fik 6 børn i sit korte liv. Det var i og for sig ikke usædvanligt på den tid. Det, der vagte berettiget opsigt, var, at hun fik det med 6 forskellige mænd. Det er dog alligevel en præstation, kan man sige. Og det var Maren Rasmusdatter. Det var min oldemor. Maren havde den der svaghed ved, hvis der var noget, der glitrede. Noget, som passede ind til hendes drøm om en gang at kunne komme ud af fattigdommen og det hele. Så kunne Maren ikke holde sig i ro. Maren fik arbejde på en kro i Nyborg, og når man så ser sådan et smukt lagen, I ved, næsten et silkelagen, næsten, så forsvinder det jo over i Marens dragkister. Der går jo kun 2 dage, så dukker de jo op, betjentene. Og dengang var det jo øje for øje og tand for tand og helst lidt mere. Så det var jo 3 uger på vand og brød i Nyborg Statsfængsel. Jeg har en udskrift i bogen af, hvor bare det var. Maren røg ind, og ja, næste gang er hun lidt mere forsigtig, fordi hun tror, at ja, det går nok. Det var et par utrådte galoscher, men stjålet er stjålet, ikke? Og som det hedder i retsbogen, selvom det skønnes, at disse utrådte galoscher næppe har nogen aktuel værdi, så bliver det jo alligevel 5 uger på vand og brød, ikke? Og Maren bliver så efterhånden deroppe i en 18-19-20 års alderen, og der går det galt 3. gang. Maren skal nu have sit skudsmål. Maren sidder udenfor i venteværelset, men præsten sidder inde ved pulten og sådan skal skrive i skudsmålsbogen. Ja. Og på væggen hænger der en frakke, og ud af den ene frakkelomme er der et lille silkelommetørklæde, som Maren ikke kan stå for. Det ryger ind i Marens gemmer, og præsten kan man ikke anklage for, tror jeg, at mene, at denne jords børn hører til vor Herres bedste. I hvert fald går der kun 5 minutter, så han får ringet til betjenten, og de kommer og henter Maren Rasmusdatter. Og det er jo 3. gang, mine damer og herrer. Så det bliver 4 måneder på Christianshavns kvindefængsel, som der var dengang. Så fortæller jeg også lidt om. Der får hun det hårdt, Maren, og der føder hun i virkeligheden sit sidste barn, som er min bedstefar Sofus, som altså er født i kvindefængsel på Christianshavn, så kom ikke at sige, at jeg ikke er min rødder i orden. Sofus havde Marens uro i sig. Sofus ville opleve. Sofus havde store armbevægelser. Jeg tror, det er det, jeg har det fra. Ikke? Sofus bliver teaterskrædder. Sofus kommer til Esbjerg. Sofus bliver faktisk teaterskrædder på Esbjerg Teater på den tid i begyndelsen af 1900-tallet. Og Sofus møder Maren der. Maren,
som kommer fra Esbjerg, og Maren og Sofus flytter sammen, stifter bo oppe i Smedegade, som stadigvæk er der. Nu er der nogle supermarkeder der, og den gamle bygning er revet ned. Men der i Smedegade boede Maren og Sofus på første sal, fik 6 børn, og da Maren havde et stort hjerte, tog hun selvfølgelig 2 børn til sig, som havde lidt svært ved at klare sig, som var delvis forældreløse. Så der var der 8 børn i en toværelseslejlighed, hvordan, plus 2 forældre. Hvordan klarer man det? Jo, altså der er sådan set alle drengene og faren ligger i det ene rum og sover, alle pigerne og moren ligger i det andet rum og sover. Og så er der et passende antal til den ene vej, og et passende antal til den anden vej, og så går det. Sofus er urolig. Det er jo på den tid, hvor jernbanen nu er færdigbygget, og ind fra København kommer togene med danskere, der drømmer om at komme til Guds eget land og blive rige og berømte, tage med Amerika-båden, og Sofus står der og kigger. Lyder fra de store dampere, og Sofus drømmer. Siger til Maren en dag, Maren, nu tager vi til Amerika. Maren siger, det kan jeg ikke, Sofus, jeg har alle børnene, jeg taler ikke engelsk og sprog og det hele, det kan jeg ikke. Du må tage afsted, hvad Sofus gør. Sofus er sådan set flink nok til at sende penge hjem, og efter et år kommer han tilbage igen. Men uroen har sat sig i Sofus. Måske brænder jorden også lidt under ham. Hvad ved jeg? Eller ved jeg? Sofus var ikke sådan ligestillingens frontløber. Det var han ikke. Når Sofus gik i teater for at studere, om han nu havde sørget for, at skuespillerne bar det tøj, han havde syet ordentligt, så købte Sofus billet til sig selv på første række, mens Maren, hans kone, kunne få lov at stå ude i kulissen gratis og se på fra siden, hvad der foregik. Så det kan man ikke anklage ham for. Sofus er urolig. Det brænder under ham. Jeg ved ikke, hvad han er gang i, men i hvert fald forsvinder han til USA anden gang, og denne gang siger han det ikke til Maren. Maren opdager det. Maren får et chok selvfølgelig. Hvad gør Maren nu? 6 børn plus 2. Ingen mand, ingen indtægt fra manden. Maren er Maren. Maren er espergenser. Maren er stolt og rank. Maren klarer sig. Maren beslutter sig for, når jeg, hvis manden er rejst, så klarer den selv. Hvad gør Maren? Ja, hun går på arbejde, I ved. På kooperationen gør hun rent for 5:30 om morgenen, ikke? Og når hun har gjort det en times tid, så går hun på arbejde på tobakken. Og når hun har gjort det, så går hun på et nyt stykke arbejde om eftermiddagen. Og så bliver der også delt nogle aviser rundt senere på eftermiddagen, og så bliver der også gjort lidt rent hen på aftenstunden, og så er hun hjemme der omkring ved 7:30-tiden. Maren holder børnene. Maren er agtet i byen af byens bedre, rigere kvinder. Maren kan godt stritte med lillefingeren, når hun drikker te. Og damerne har jo en vis respekt for Maren, fordi hun ikke beder om noget, fordi hun ordner tingene, fordi hun holder børnene, fordi hun er stolt, fordi hun ikke... Man er jo ikke afhængig af noget her i Esbjerg, ikke? Og Maren kommer så i den situation, hvor børnene, de skal konfirmeres. Og ved den gang var det jo, som jeg kan se det ved at blive igen, at hvis du blev konfirmeret som pige, så skulle du være pænt klædt på i hvid kjole og sådan noget, ikke? Så Maren går ned på Valsemøllen, hvor de jo har fine hvide melsække, og når melet er tømt, så er det udmærket hvidt lærred, som Maren får at tage med hjem, vasker og syr. Og det er fint alt sammen, der var sådan kun et lille problem, det var, at på hver sæk stod der Valsemøllen nummer 759. Og hvad gør Maren? Ja, Maren, hun er ukuelig. Hun er ukuelig. I ved, hun folder den sådan, så det hele passer, det bliver så nydeligt. Og jeg er fuldstændig overbevist om, at da flæserne og folderne gør deres indtog i Danmark, stammer det fra Marens Smedegades konfirmationskjoler. Maren var god, og Marens børn kører nogenlunde. Nogle af jer har måske kendt dem. En enkelt af dem er der stadigvæk, som blev taget til. Men min pointe er, at den yngste af børnene, Olof hedder, han bliver født for sent. Han er det lille efternøler. Han bliver født sent, men han bliver også født for tidligt. Han er efternøleren, og han er meget yngre end alle de andre. Han bliver født for tidligt. Han blev født så lille, at han kunne ligge i en cigarkasse. Det kunne jeg ikke, da jeg blev født, det kan jeg godt sige. Men den kommer jeg til lige om et øjeblik, fordi min far, da han bliver født for tidligt, og da han er efternøler, får han altid skyld for alting. Han er lidt svagelig. Og han bliver opfattet i virkeligheden som også lidt tilbagestående i starten. Hvad der hænger sammen med, at han bliver født for tidligt, men sådan vidste man det jo ikke dengang. Så han får skyld, det er også dig, Olof. Ikke? Hver gang der var sket et eller andet, hvad der jo ofte skete hos Maren, så er det også dig, Olof. Og
når man bliver isoleret, og man føler, at alting er imod sig, og man er svært ved at tilpasse, så bliver man også mærkelig. Ikke? Så min far anskaffede sig sådan en luftpistol. Ikke? Og det gik jo hårdt over opgangen i Smedegade. Og det kunne de jo ikke lide, dem der boede lige i den opgang, hvor det gik lidt hårdt for sig, for min fars vedkommende. Så de ringer til Esbjerg Kommune, som tager til Maren, min fars mor, siger, nu tager vi din søn. Og Maren siger, I tager ikke min søn, jeg skal nok klare ham. Men det stopper jo ikke, og til sidst kan Maren ikke forhindre, at kommunen kommer og henter min far. Se, dengang, når man tvangsfjernede børn, så kunne man faktisk gøre det sådan her. I dag er der jo visse retsregler, der skal følges, der er visse procedurer, der skal gennemføres, der er visse retssikkerhedsgarantier, der skal være i orden. Det var der faktisk ikke i samme udstrækning dengang. Min far bliver flyttet til Livø oppe i Limfjorden, som jo var det sted, hvor det man kaldte dengang socialt åndssvage, som kom på kant med loven, blev anbragt. Og det var jo et klientel, I ved, som ikke alle var Guds gode børn, altså. Der var også kriminelle imellem, og aldersspringet var jo meget stort. Den her knægt her, han kommer derop, sådan hvad er han? Han er vel 12-13 år deromkring. Og der tilbringer han så i virkeligheden 9 år af sit unge liv. Heldigvis sker der det ved, at forstanderen på Livø bliver klar over ret hurtigt, at knægten er sådan set ikke dum, og han gennemfører en masse intelligensprøver og sådan noget. Det kører han fint og klarer sig, og så tager han ham til sig, sådan at han lærer manererne og var derop der i forstanderboligen, så heldigvis klarer han sig. Men 9 år er jo længe af ens unge liv, ikke? Så kommer han ud der som 20-21-årig. Maren har arbejdet hårdt for at få ham ud, og storesøsteren kommer og henter ham. Og så kommer han ind til Esbjerg og siger, goddag, kan jeg få et stykke arbejde? Og Esbjerg, kan du godt få arbejde? Eller kunne du, for nu er vi jo hen i 30'erne, hvor der var massiv arbejdsløshed. Når det så egentlig er, så spørger arbejdsgiveren jo altid, ja, men Olof, hvad lavede du egentlig, før du kom her? Så han fik ikke arbejde. Han var ude at sejle en overgang, det gik galt, han kommer hjem igen og er dybt deprimeret, har nogle dybe depressioner, møder damen. Damen har Bibelen under armen, og min far bliver dybt religiøs. Jeg har Bibelen stående med store indstregninger og kommentarer. Jeg tror så, at min far på et vist tidspunkt tror, at der er mere mellem ham og damen end Bibelen. Og da han så finder ud af, at det er der ikke, så bliver han endnu mere deprimeret. Bliver syg, meget hård ved sig selv. Meget, meget hård ved sig selv. Bringer sig hen på kanten af livet, næsten. Kommer på sanatorium, og der møder han min mor. Min mor er ligesom min far et menneske, der mangler kærligheden i den del af hendes liv. Og faktisk i en stor del af hendes liv, da hun møder min far. Begge har de underskud af kærlighed. Min mor, tvilling, men som 2,5-årig tvilling, dør moren af den tids sygdomme. Og hele flokken der står pludselig uden mor. Deres far har elsket moren så højt, at han ikke kan overleve, tager sit eget liv 4 måneder efter. Og hele flokken spredes for alle vinde. Min mor kommer til tanten i Køge, som... Der er billeder af hende her. Jeg har jo mødt hende. Dejlig dame, men stram. Stram. Hvis min mor så mig så vågede og kiggede til drengene, så var det kolde afvaskninger i bogstaveligste forstand, mine damer her. Det nærmeste, hun kom drengene, det var i kirkesangkoret. Og hende lærte jeg jo så at synge af. Altså begge, både min far og mor, elskede jo at synge, som jeg gør. Og det blev hårdt for hende, men hun lærte det. Der var ikke så meget kærlighed af den slags, hun måske havde brug for. Hun kommer til Esbjerg, fordi hun møder min far på sanatoriet. Hun var sygeplejer på det tidspunkt, og de to forelsker sig hinanden og flytter til Esbjerg. De har ikke en krone på lommen, nogen af dem. Hvor bor man hen i Esbjerg, når man ikke har en krone på lommen? Man bor nede i Husvildeområdet der, som det var i praksis, nemlig Østergade 42. Det er ikke så langt herfra, mine damer her. Og der er et forhus, og der er et baghus, og der boede vi i baghuset helt op øverst. Og der bliver Poul Nyrup jo født i baghuset Østergade nummer 42. Et par år før jeg bliver født, har mine forældre fået Inger, den første fødte. Inger dør 3 måneder efter hun er født af soleksem, som dengang også var en børnesygdom, som truede
Og Inger og hendes død sætter sig hårdt på de to. For det underskud af kærlighed, de jo havde hver for sig, skulle på en eller anden måde udlignes med en kærlighed, de kunne give til deres børn. Og så dør hun. Så I kan nok forstå, at Poul Nyrup bliver født. Ikke? Da Poul Nyrup bliver født, det er jo det bedste, der nogensinde er sket for de to. Jeg mener, jeg er nogenlunde objektiv vurdering. Jeg skal ikke udtale mig i øvrigt, men de var i hvert fald så glade for mig. Jeg må sige en ting, det er, når jeg tror, at jeg alt i alt er kommet nogenlunde i vej i mit liv, så skyldes det dem. Der var ikke en krone. Vi var lidt fattige, så fattige, som man tror, det er liv. Men der var én ting, der var kærlighed fra start. På sådan et niveau og i sådan omfang, at den var ubegrænset, den kærlighed. Og jeg tror fuldt og fast på, at det stærkeste af alting er kærlighed. Når jeg så ser på, hvor fattige vi var det sted, vi boede, så kan jeg huske, da jeg var i gang med at skrive den her, så er der en af mine venner i Esbjerg, som sender mig en mail, så siger han, Poul Nyrup, jeg kan godt huske Østergade 42. Hver gang der kom nogen forbi der i nummer 42, så gik de over på den anden side af gaden, for derinde boede dem, man ikke ville lege med. Og jeg kan også godt sige, der en ting, Poul Nyrup, de rotter, der var der, de var lige så store som Sankt Bernhards hunde, sagde han. Det var måske nok lidt svagt overdrevet, men det er jo rigtigt nok, der var jo rotter og det hele, og der var jo også das i gården, I ved, ikke? Med den her helt særlige lugt, I kender den godt, ikke? Og jeg kender den jo også godt, for I ved, hver gang der har været samba der over i København, og jeg så går en lille morgentur, så er der visse steder en lugt, som minder mig om den lugt fra den gang der i Esbjerg, ikke? Og det andet, der er selvfølgelig også der i Østergade 42, det er selvfølgelig, der er jo kortspil, ikke? I forhuset, ikke? Og der er også noget prostitution, og der er alting, alt ulovligheder der i forhuset. Så spiller de jo kort, og det går jo hårdt til med penge på bordet, og det er forbudt og alting. Og en dag, så bliver der jo ringet til politiet, og så kommer de jo med deres salatfad. Men det er jo Esbjerg, ikke? Så det er jo Esbjerg. De kommer med salatfad, ikke? Og så gør de det, de åbner lige de to bagdøre, og så bakker det lige op til den gang der, man kan gå ind i, når man skal ind til baghuset. I kender den godt, den smøge, som det hedder. Den bakker det lige op til, ikke? Har åbnet døren og bakker lige op til smøgen. Så går politiet op og fordøren, banker på. Det er politiet. Og så smider de alle kortene og løber ud igennem bagdøren, ud igennem smøgen og lige op i salatfaget. Politiet lige efter lukker døren og kører på stationen. Den går jo ikke i ungdomshuset i København i dag. Men dengang foregik det jo sådan. Der var ikke så meget. Og så var der en ting til mellem Esbjerg og Fanø, og mellem forhus og baghus. Der kunne fantasien jo folde sig ud i væg. Altså, hver søndag, der var alle vinduerne slået op sådan en forårsdag mellem forhus og baghuset der, hvor vi løb og legede, vi drenge. Og så var der jo først i væg, Siro 413, er du dus med himlens fugle og kan bøger, og der kom et brev med bare et par linjer og det hele. Og lige om eftermiddagen, så kom han jo Gunnar Nuhansen med reportage, især når det var fodboldkamp mellem Sverige og Danmark, og de røde hvide, de stormer ind på den grønne græsvær, og det kan blive farligt det her, og dommeren, det var altid hans skyld. Altså nu om stunder, hvor er fantasien henne, mine damer og herrer? Nu er det jo farver. Og så bagefter er det slow motion, så man kan se, det var dommeren, der havde ret. Det var værre, ikke? Og lidt senere, så var det jo, vi bringer nu eftermiddagsmusikken fra restaurant Vivex. Ikke? Kan I huske kniver og gaflerne, der skrattede på tallerkenen? Jo, fantasien var der, ikke? Og jeg løb jo der og havde det pragtfuldt. Så kom man jo i skole, dernede i Østergade skole. Ikke? Det var der, alle de der rødder kom ned. Og jeg var jo ret stor af mig, fordi min mor synes jo ikke, at jeg skulle lide af noget, så jeg fik jo kiks opblødt i mælk adskillige gange. Og derfor var jeg fra starten et stort brød. Og så var der det med kærligheden selvfølgelig. Jeg kommer derned i den her skole her, I ved. Og så kommer alle de små der allerede i første klasse, kommer de små og siger til mig, de store vil slå, så sagde send dem over til mig, og det skulle jeg jo aldrig have gjort. For det konsekventen var jeg selvfølgelig alle sammen. Jeg lå jo dernede i alle spisefrikvartererne der og havde gang i den. Og det synes lærerne ikke var nogen god idé. Jeg ved ikke hvorfor, det synes de ikke. Så de skrev jo her, et lille antal måneder efter, at jeg var kommet i første klasse, får man sit første skudsmål, mine damer og herrer. Ikke? Og her står der jo her, om Poul Nyrup Rasmussen, den er god nok. Der står jo her, sirligt skrevet skudsmålet, efter knap en måned på Østre Skole i første klasse, kender de jo selvfølgelig Poul Nyrup ud og ind, ikke?
Så de skriver her i skudsmålet, ikke gode evner, og heller ikke flittig, slås meget. Okay. Så min far, han blev jo kaldt der ind af overlægeren, som sagde, din søn er et problembarn. Hvorfor min far sagde, min søn er ikke noget problem. Og lillemor, min lille kære mor og min far flytter mig så ned på Vesterskole, dernede, hvor der nu er musik og sådan noget. Er der stadigvæk musik nede på Esbjerg? Og det var godt. Der er der noget, man kan holde sig til. Men der møder jeg så lærer Sørensen, overlærer Sørensen. Det var hans sidste klasse, inden han skulle gå på pension. Overlærer Sørensen var en lille mand, tæt bygget, med tykke brilleglas og med plierne øjne ind bagved, men han var god nok. Og han havde en helt fantastisk evne i ved til at få styr på os knægte. Vi sad jo de der brød der fra Østergade skole nede på bagste række, plus et par andre fra havnen, og vi var ikke nemme, men han havde evnen. Han gik ned til, og så tog han os her i nakkehårene, I ved. Så løftede han os sådan lidt, og så faldt vi til ro alle sammen, I ved. Så i løbet af ingen tid faldt vi helt til ro, ikke? Og så havde han jo sådan en lang pegepind, I ved. Og så skulle vi jo lære at skrive. Og så sagde han, ja, så tager vi lille A til at begynde med. Og det er op, ned, og så rundt, ned. Og vi sagde jo her, ikke? Op, ned, og så rundt. Og vi lærte det jo. Og da vi så havde trænet og lært at skrive og det hele, i de her skrivetimer, så det sidste kvarter af timen, så skete miraklet. Så tog lærer Sørensen sin bog frem. Og han havde så sådan en lille lommekniv, han tog op, for han skulle sprætte siderne op. Det er godt, Lene Espersen ikke ser det, ikke? Altså det. Så sprætter han sådan en side, og så læser han jo med sin knastørre stemme, Kong Salomons miner. I kan huske Kong Salomons miner. Nogle af jer, I ved ham, den store jæger, junglejægeren, som holdt beskyttende armen rundt om ladyen, den forfinede lady fra England, mens de gik ind i den store dal, hvor de skulle finde der kong Salomons miner. Og jeg drømte jo, ikke? Og det var der, tror jeg, jeg fik ideen om, at nu skulle jeg være ingeniør. Fordi jeg havde sådan en fætter, der var studeret til ingeniør. Det skulle jeg også være. Jeg skulle ud i verden, bygge broer og veje og havne og det hele for de fattige folk, og jeg skulle være berømt og det hele. Jeg skulle være ingeniør. Og det sad egentlig meget længe i mig, sådan set. Og I ved en skøn dag, så skal jeg også sige til jer, for jeg kan jo se, I har det ligesom jeg. I har også nogle børnebørn, nogle af jer. Ikke? Og jeg vil sige, at hvis I kommer i den situation, at det ene barnebarns bedstemor eller bedstefar, som vedkommende snakker med det andet barnebarns bedstemor og bedstefar, de kommer til at snakke om, nå, hvordan går det så med dit barnebarn, ikke? Og den anden siger, åh, det går ikke så godt, fordi der i 4. klasse har han ikke lige lært det, som de andre har lært. Jeg siger jer, det er meget forskelligt. I skal ikke blive ked af, det kommer. For mit vedkommende, der kom det faktisk først i 5. klasse. Altså. Nu sprang jeg godt nok 4. klasse over, men det kom først i den første klasse der, i mellemskolen, som det hed dengang. Der kunne jeg pludselig mærke, der sker det, for ellers havde jeg ikke været nemt. Bare bagud og forstod ikke noget. Og jeg kunne godt bruge mine hænder, men det var der kom. Og det kom jo ved, at jeg skulle nedfælde den vinkelrettet. I kan huske, dengang så fik man en passer, det var lige så stort som en selv. Ikke? Så havde den sådan et stykke kridt på den ene ende og en spids på den anden, og så skulle man først tegne en vandret linje, og så skulle man lave to eller tre krydser det rigtige sted, så kunne man nedfælde den vinkelrettet. Ikke? Og det kunne jeg gøre, og jeg fik ros. Og så kunne jeg mærke, I ved, hov på en lyr, du kan jo godt. Og samtidig kunne jeg begynde at lave sløjt derovre på Vesterskole. Og der kunne jeg jo mærke, at det kunne jeg. Det har min far lært mig. Jeg kunne save, jeg kunne snitte, jeg kunne høvle, jeg kunne alt det der. Og det var for mig det personlige gennembrud, og så gik, synes jeg, på en måde det hele derudad. Hvad skulle jeg så være? Ja, jeg skulle være ingeniør. Det vidste min mor ikke. Så min mor, hun gik jo og tænkte på, hvad skulle hendes lille dreng? Han skulle det have det bedste i hele verden, hendes lille dreng. Så hun gik hen til klasselærerinden en dag, og sagde, goddag, ja, det er jo Poul Nyrups mor. Tror de, det sagde man jo dengang, tror de, at min dreng Poul er klog nok til at komme ind hos kommunen, sagde hun. For det var jo det bedste, man kunne. Hvis man ønskede det bedste for ens dreng, så var det at komme ind til kommunen. Der kunne man jo være hele sit liv, ikke? Til en god betaling. Sådan da. Ikke for god. Ikke alt for god. Men i hvert fald nogenlunde, og det er heller ikke sikkert, at man kunne være der hele sit liv, men dengang var det jo i al den her usikkerhedsperiode også noget. Jeg tror, de han var god nok til at komme ind til kommunen.
Men selv ville jeg jo videre, så jeg skulle på gymnasiet. Og der var der jo en meget dygtig rektor på det tidspunkt, Jens Ahn, som i virkeligheden var ham, der udviklede de første erhvervsfaglige grunduddannelser i Danmark. Det var Jens Ahn, som forstod, at hvis arbejderklassens børn, arbejderbørnene, på en eller anden måde skulle have en stærkere placering i samfundet, at vi skulle få samfundet til at tage alle mennesker ombord, så skulle man ikke kun have universitetet og gymnasiet at tilbyde, og så ellers den traditionelle mesterlærer, så skulle man have en erhvervsfaglig grunduddannelse, og det var den, han udviklede. Og det er der, hans navn står i det, der hedder Danmarkshistoriens vigtigste kapitel, som jo handler om, hvordan fik man alle folk i arbejde? Hvordan fik man mennesker ind i det danske samfund på en god måde? Men Jens lagde vægt på, at arbejderbørn også kom ud på gymnasiet, og det gjorde jeg så også. Vi var ikke mange. I min klasse var vi 3, tror jeg, der kom fra arbejderkvartererne. Alle de andre, de havde deres eget værelse, I ved, ikke? Det havde jeg jo ikke. Og min mor spurgte altid, hvad, skal du ikke, kommer dine kammerater ikke snart med hjem? Jo, sagde jeg. Jo. Men hvor skulle jeg se med dem, ikke? Ja, I ved, dernede i Kongensgade, hvor vi boede et langt stykke af mit liv, der gik vi op ad trappen og direkte ind i stuen, ikke? Og så sov jeg på sofaen og mine forældre ind i soveværelset, sådan var det. Men hvis du ikke har penge, så må du klare dig på en anden måde på en ny op, ikke? Og det har jeg jo lært både fra Sofus og min far, at være sådan, I ved, det sociale midtpunkt. Ikke? Så det var jeg jo. Jeg fik hurtigt en masse kammerater derude, og på et vist tidspunkt skal jeg selvfølgelig spille hovedrollen i dilettantforestillingen i 3. G. Og jeg skulle jo have, I ved, rollen som super elsker. Så jeg skulle bæres ind på scenen i sådan en vasketøjskur, men jeg er jo ret stor af den, så det blev 2 bunde ovenpå hinanden, ikke? Og fire store, stærke kammerater fra min klasse skulle bære mig ind, dybt svedende, for det var ikke hvem som helst, de bare ind der. Og lige over for mig skulle stå damen, og når jeg så slog sådan låget op, skulle jeg træde og sige, åh, skulle jeg sige, ikke? Åh, står du der, min elskede, og smiler til mig, skulle jeg sige. Nå, de her knægte her, de bar mig så ind på scenen, og vi havde måske været ude og få en lille øl dagen i forvejen. Så de bar mig ikke alt for præcis ind på scenen. De bar mig faktisk ret tæt hen til damen, pigen. Det kunne jeg jo ikke vide noget om, så jeg slog jo det her låg op, og det rammer hende jo ikke. Og det her låg røg op med ordentlig brag, og jeg springer ud og siger, åh, min elskede, står du der og smiler til mig? Og efter hun siger, nej, jeg står og hopper, fordi jeg har så forbandet ordentligt min ene fod. Og jeg kunne se, Poul Nyrup, du er færdig. Glem alt om ingeniører i Afrika, glem det hele, du bliver smidt ud af gymnasiet, ingenting. Indtil de begyndte at klappe, alle forældrene, der sad dernede, de klappede. Det var den største succes nogensinde i dilettantforestillingen. Jeg siger jer. Men Poul Nyrup vil jo ikke stå tilbage for nogen, vel? Så jeg har jo altid lagt vægt på at arbejde. Arbejde, arbejde, arbejde. Og det er muligt, de andre, de måske ikke arbejder som mig, men så kunne jeg arbejde og tjene nogle penge og vise dem. Lige fra første gang, jeg tjente min allerførste penge, tjente jeg hos fru Bruun, som boede på anden sal, nede i Kongensgade 81. Fru Bruun var grosserfrue, og fru Bruun sagde til mig hver søndag morgen, Poul, hvis du går ned og køber Berlingske Tidende, så er der 5 øre til Årest. Tænk på, hvad det bliver om Årest, sagde hun. Og dengang havde jeg lært at regne, ikke, så tænkte 5 øre hver søndag, 52 søndag gange 5, det bliver ikke nogen formue, Poul Nyrup. Men det var starten på det hele, og så var der jo det dejlige mælkeforsyning hernede i Kongensgade også, hvor jeg jo elskede at komme og tjene gode penge om søndagen og om lørdagen. Når jeg havde spillet kort med kammeraterne derhen sent på morgenen, sagde jeg til dem, godmorgen drenge, gå hjem og sov, så går jeg på arbejde. Og det havde jeg selvfølgelig respekt for, men det gjorde jo også, at pludselig kunne jeg jo købe min første motorcykel, ikke? Min fødselsdato ligger sådan, at jeg bliver jo 18 år sommeren, før jeg bliver student. Så jeg skulle selvfølgelig have kørekort, og jeg køber min første motorcykel. Det havde de andre jo ikke, det havde jeg. Jeg køber en BSA 500 kubik fra 1938. Den havde en cylinder, og den havde en slaglængde på flere meter. Den lød ligesom en fiskekutter, der stod i havnen, I ved, ikke? Den kunne ikke køre mere end 60 km i timen. Hvis jeg kørte mere, så blev cylinderen så varm, jeg må holde begge ben ud fra siden, ikke? Men I kan godt se det for stor flot, og jeg har malet den, sådan håndmalet den, ikke? Jeg kommer jo køre en halvløj, drenge. Her kommer Poul Nyrup, ikke? På sin BSA 500. Hvad så, piger? Skal I ikke lige have en ekstra tur, ikke? Og så kunne de jo komme med alle deres fine egne værelser og sådan noget. Her kom Poul Nyrup. Så en morgen. November. Esbjerg.
gaden op til gymnasiet. Det har sneet. Og der er sådan noget snesjap. I kender det godt, sådan typisk Esbjerg. Sådan et sort snesjap. Typisk Esbjerg. Af en eller anden grund er Poul Nyrup for sent på den. Det er jo ellers aldrig. Ne? Men jeg er for sent på den, og jeg er på min BSA, og jeg har fart på, og klokken er 8:02. Og jeg skal skynde mig, fordi det er jo november måned, og der er eksamen til sommer, og jeg har fart på. Og jeg har begge ben ud til siden, for den cylinder, den bliver godt varm. Jeg kører ca. 65 km i timen, så det er derudaf. Og pludselig ser jeg derhenne ved skolens indgang, ved skolegården, rektor Jens A. Nydelig mand, altid velklædt. Det fineste tøj, man kan forestille sig, låser sig ud af sin bolig. Hvis han nu har gået skråt over gaden, så er det måske ikke sket, ikke? Han skal absolut gå lige over gaden, fordi der ligger skolegården, ikke? Altså, jeg kan jo godt se der med Jens A. Kommer kørende her, og rektor derhen. Hvis jeg bremser, så kører jeg ham ned. Og det er jo ikke godt, Poul Nyrup, for du skal jo til eksamen næste sommer, ikke? Så er det færdigt alt sammen. Hvad gør du så? I ved godt, hvor mange tanker, der kan løbe igennem hovedet på nanosekunder. Hvad gør du, Poul Nyrup? Hvis du bremser, så kører du ham ned, og det er glat og alting. Hvad gør du? Hvad gør du? Pludselig kommer jeg til at tænke på, nå, du gør jo det, du har hørt ude på Korskrobanen, ikke? For derude på Korskroen, der kom jeg jo tit og kunne se, det støjet godt nok, og det lugtede og alting. Men der var der en, der sagde til mig en gang derude på Korskrobanen, Poul Nyrup, hvis du nogensinde kommer ud for, at du ikke kan bremse, så lægger du en ned, som han sagde. Så jeg lagde en selvfølgelig ned, ikke? Jeg fik den selvfølgelig også sådan lagt ned, I ved, sådan cirka 20 cm fra rektors fører, ikke? Og jeg ligger jo ned og kigger på ham, og han står og kigger på mig, og det var sådan set godt nok. Det, der derimod ikke var godt nok, det var baghjulet, det var ikke stoppet. Så det snod alt det her tøsne op på ham i sådan en kaskade, I ved, ikke? Og jeg husker det tydeligt, han stod der og kiggede. Jeg kiggede op på ham og den måde, han gjorde det her på, I ved, det her. Så kigger han ned på mig, så siger han, Poul, ved du hvad, jeg tror, du skal overveje at komme lidt tidligere i skole. Og så skal vi tage sammen i frikvarteret, så fik jeg selvfølgelig århundredes skideball. Esbjerg er en fantastisk by, og Esbjerg er jo en by, hvor alting kan ske. Esbjerg er jo også en by, hvor gaderne står vinkelret på hinanden i forhold til den inderste del af byen, ikke? Og Esbjerg er på den måde en by, der sætter sig i ens sjæl og i ens sind. Og dengang der med fattigdommen i Østergade 42, altså min far var jo fantastisk. Han havde sådan et lille kælder dernede. Jeg tror ikke, jeg har været mere end 4 eller 5 år. Der havde en lille kælder, hvor han reparerede alting. Ure, der var gået i stykker, eller hvad det nu var. Og der tog han mig tit ned, og jeg kan huske, en af mine familiemedlemmer fortæller mig, at når hun kom ned, jeg stod ved siden af min far og så på ham, så kom hun ned, Rut hed hun, og sagde, goddag, Olof. Og så sagde jeg til Rut, tag du mig ikke med op, så vi kan se solen skinne? Men jeg kan godt sige en ting. Det var ved at gå galt for Poul Nyrup. Fordi deroppe, hvor vi boede en morgen, var jeg jo kravlet op på sofaen og op i vindueskarmen og ud af vinduet. Deroppe i Østergade 42, der er det sådan, at de der knaster af vinduer deroppe, de har sådan en lille platform i sink. Der stod jeg jo og kiggede. Jeg var vel, hvad ved jeg, 2-3 år måske. Og det fortælles så, at nede i gården mellem forhuset og baghuset, der gik underboen og satte tøj op med klemmer og sådan noget, og pludselig kommer hun til at kigge op på Poul Nyrup der, og hun bliver så forfjamsket, så hun går hen og holder hendes lille forklæde ud. Jeg mener, hvis han nu skulle falde ned, ja. Men jeg går så ind igen, og jeg siger bare, hvis nu Poul Nyrup har taget det sidste skridt, så er Poul Nyrup ikke kunne stå her. Jo. Men det gør jeg, og det gør jeg selvfølgelig med stor glæde, fordi Esbjerg er jo også mange andre dele. Min far, som jo havde drømt om, I ved, at blive telegrafist på bådene, skulle jo have været på telegrafiskolen på Fanø, men kommunen sagde nej, og det blev han lidt bitter over. Så fik han hans eneste eksamen i sit liv, som han var stolt af, og med rette, han fik nogle karakterer, jeg aldrig har fået, gode, og blev filmoperatør. Og så skal I ellers se ham. Var der noget, min far havde, så var der fantasi og overskud. Nogle gange, så kan jeg simpelthen ikke forstå, hvordan kan et menneske, som har været alt det igennem, være et menneske, der stadigvæk har overskud? Slår folk på skulderen, har en kvik bemærkning, da jeg blev konfirmeret. Typisk har jeg et billede, hvor han sidder i midten, og alle mændene rundt om ham fortæller historier. Og jeg må sidde inde hos damerne i det andet rum, der sidder og drikker te. Ikke? Men han var jo også svagelig der lidt senere i sit liv. Og da jeg så går i gymnasiet,
så hjælper jeg ham med at køre film rundt om Esbjerg fra Varde som udgangspunkt. Og dengang skulle man jo slæve forstærkere ind og lærere ind og fotoapparater og det hele. Det gjorde Poul Nyrup, som var stor og stærk. Så i stedet for at læse lektier, tog jeg med min far ud og spille film. Og så tager vi jo toget fra Esbjerg til Varde om eftermiddagen, og nattoget hjem fra Varde til Esbjerg der ved midnatstid. Så siger han altid, min far, kan jeg huske, kan du høre, hvad togskinnerne siger? I ved? Og jeg kunne ikke høre, når jeg sagde bare, de siger bare, gadagong, gadagong, gadagong. Nej, nej, siger han så. De siger, så for pokker, så for pokker, så for pokker. Og da vi så kører tilbage igen, så siger han, kan du nu høre, hvad togskinnerne siger? Nej, de siger bare på mellemrummene der, gadagong, gadagong. Nej, nej, siger han så. Hjem til mor, hjem til mor, hjem til mor. Så han var han hele vejen igennem. Og så kunne han jo alting, ikke? Altså, da han blev 75 år, min far, så gav jeg ham et sæt skakbrikker. De var dyre. Jeg siger, tak skal du have, min dreng. Og så stod de derovre på bordet. Så bliver der ringet i en lille lejlighed dernede. Og ind kommer en buket gule tulipaner med et lille konvolut, hvor i der står, fra chaufførerne på linje, jeg må have været 3, eller hvad det nu er, den der går ned i skolegade, hvad linje er det, det er? Der er mange, der går det. Og den der buket gule tulipaner skulle stå lige foran min far. Fordi det, han jo går, forstår jeg, i den del af hans liv, når han skulle ud hos Alexandersen og passe deres barn, og så underholdt han simpelthen chaufføren og hele bussen hele vejen, indtil han skulle stå af igen. Og det tales der om endnu i visse busser, altså damerne kommer hen til mig og siger, hvor din far blev af nu, ved de godt, han er død, men han underholdt, han var fantastisk. Og min lille mor var jo på sin vis lige så fantastisk. Der var en, som betød alt, udover naturligvis den mand, hun var gift med, men den, der virkelig betød alt, det var Poul Nyrup. Så det fortælles jo, at hun jo ikke undlod, når man mødte hende, eller man var på besøg hos hende, eller hun besøgte nogen. Der gik ikke 5 minutter, så faldt samtalen sådan helt tilfældigt ind på Poul Nyrup. Ikke? Så hende fik jeg jo den der fuldstændig ubegrænsede kærlighed. Når jeg faldt i havnen en gang, ikke? Man kan jo ikke lade være, så faldt jeg jo i havnen i Esbjerg. For at sjaske mig hen til molen, for at sjaske mig hen til lejligheden, står udenfor og ringer på, min mor åbner døren, og i stedet for at give mig en skideball, som jeg jo altid har på tjeneste, nej, min søn, hvor er det dejligt at se dig, du skal vel nok have rent tøj på, og hurtigt tøj på, og varme og det hele, sådan var det hele vejen igen. Og det tror jeg selvfølgelig på en måde har været det, som har betydet alting, også senere i mit liv, også alt det, jeg er kommet ud for lidt senere i mit liv, også som statsminister. Og det vil jeg bare lige slutte med lige nu, jeg skal jo hilse jer alle sammen for Lone. Skal du nu til Esbjerg igen? Men så sidder vi jo der. Vi har sådan et lille sommerhus oppe i Nordsjælland, som jeg går og reparerer på. Jeg fik i øvrigt diverse blikke af mændene, fordi jeg kom i fjernsyn sammen med Lone en dag, hvor Lone går rundt og laver noget med nogle roser og sådan noget. Jeg laver så et tørrestativ. Og jeg ved, hver gang jeg kommer ned i min trælhast, så kommer der altid en mand og siger, er det dig, der har lavet det der tørrestativ? Ja, siger jeg så. Ja, for nu er jeg blevet sendt i byen, og lillemor, hun vil have, jeg skal lave en mand til, siger han så. Men det er jo sjovt, det der liv. Og pludselig en dag sidder vi jo der og har fået et lille glas vin, ikke? Og det var mit forrige job som statsminister, og der er sådan en lille knokkel i kakkelovnen, han havde sagt, i brændeovnen, og det vi har fået et lille glas vin, så ringer det inden for statsministeriet, hvor Pulling Lau, min vicesekretær, siger til mig, at de har lige ringet fra Det Hvide Hus i Washington, vil det passe dig at tale med præsidenten? Jeg kigger på Lone og siger til Pulling, at det er i orden, lad ham bare ringe. Ikke? Så går der selvfølgelig 20 minutter, og så ringer telefonen en gang til, det skratter, og så lyder det i røret, this is Air Force One. Vil det passe dig at tale med USA's præsident? Og jeg siger, det der er i orden, lad mig få ham i røret. Og så er det selvfølgelig Bill, ikke? Clinton, som siger noget i den her rand. Nå, hvad så, hvordan sker den? Er Lone det også? Ja. Og jeg vil bare sige til dig, siger han så, at jeg er glad for vores sammenhold, og også for, at vi gik ind i Kosovo, forhindrede folkemordet, fik stoppet Milosevic, og det havde vi ikke gjort, hvis du ikke også havde hjulpet til. Ikke i den forstand, at vi har et forsvar, som kan gøre en helt afgørende forskel, men i den forstand, at vi har jo muligheder for at påvirke mange mennesker, også andre lande og andre landes statsminister og regeringer. Sådan var Bill Clinton jo, denne afslappede
karismatiske, intelligente og utrolig charmerende mand, som han jo stadigvæk er. Så jeg ved, der er meget at sige om mange ting. Men uanset mit liv, som jo kan synes meget spændende, også er meget spændende. Og hvis I spørger, hvordan det var at være statsminister, så vil jeg sige, at det var ligesom et forår. Pludselig er det der, og pludselig er det der ikke. Og i virkeligheden skal man jo være taknemmelig over, at man kan bevæge sig ud af magtens kontor, uden alt for mange skrammer. Jeg mener, man kan altid diskutere det kunstneriske indtryk, mine damer og herrer. Men at kunne det, er jo ikke enhver statsminister for ondt, som I ved fra vores historie. Og derfor er jeg selvfølgelig utrolig glad for, at jeg har kunnet det, og også kan arbejde sådan, som jeg kan nu, på den europæiske scene, med alt det, jeg tror på, og alt det, som jeg synes, jeg kan hjælpe med til. Og så har jeg jo en ny glæde. Den første glæde i mit liv, den største, der har været mange, var selvfølgelig min lille datter, da hun blev født den 20. februar 1969. Som lægen sagde på fødeklinikken, da Sines mor fødte Sine. Det var jo nok en stor kal. Jeg mener kalinde, sagde han, fordi hun var jo meget langbenet og køn. Og en uendelig glæde for os. Og det, jeg bare ville sige til jer, det er selvfølgelig, siden har jeg jo interesseret mig meget, dels for arbejde og dels for psykiatrien og psykisk syge mennesker. For jeg mister jo min datter, som I ved det. Jeg mister hende de augustdage, hvor jeg synes, jeg er i gang med de allerstørste opgaver som statsminister. Det var allerede et halvt år efter, jeg blev statsminister, den 25. januar 1993, når vi får frem til sommeren, og der mister jeg min datter. Og mange, de er, der ikke ved det, Signe fik jo en sindslidelse og tager sit eget liv på et tidspunkt, hvor Lone og jeg er i Grønland. Mange har så siden spurgt mig, jamen altså, hvad skete der, Poul? Hvordan klarede du det? Og jeg har ikke rigtig ville svare på det, fordi jeg synes ikke, jeg havde en forståelse med Signe om, at jeg kunne begynde at tale om det. Og jeg synes heller ikke selv, jeg var klar til det. Men nu er jeg begyndt at tale om det. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men for et halvt år siden, tror jeg, havde jeg en tv-udsendelse, hvor jeg fortalte om Signe. Og det, der slog mig, forstår jeg, da jeg gjorde det, det var, at det væltede ind med mails til mig, altså med breve til mig. Fra 300-400 breve kom. Fra forældre, der også havde mistet. Fra unge mennesker, fra voksne mennesker, der havde en sindslidelse. Fra kærester, fra mennesker, der havde mistet. Det fortæller mig selvfølgelig, hvor uendeligt vigtigt det er, at vi hele tiden husker, at der er mennesker i det her samfund, som har brug for vores omsorg, som har brug for, at vi lytter, som har brug for et samfund, der kan tage sig af. Og derfor må jeg sige, at når nogen spørger mig, jamen hvordan klarer du det? Jeg vil sige til jer, at det klarer man ikke. Det er ikke sådan, når man har mistet det allermest dyrebare, der findes i ens liv. Så er det ikke sådan, at tiden lærer alle sår. Det gør det ikke. Det er ikke sådan, at man glemmer. Signe er hos mig hele tiden, også lige nu. Men hvad gør man så? Ja, det jeg gjorde, og det jeg har sagt til mange ulykkelige forældre, det er, jeg ser sådan set kun én mulighed, og det var i hvert fald den, jeg brugte, og som jeg altid har brugt, siden jeg var ganske lille her i Esbjerg, det er arbejde. Arbejde for noget. Arbejde for nogen. Og det er det, jeg gør. Og det er der, jeg sådan kan jeg vil ikke sige holde mig i gang, fordi jeg har min styrke herfra. Min kærlighed har jeg fået her i Esbjerg. Den by, jeg er vokset op i, er den, der har givet mig alt. Men jeg vil sige, at det er det, der gør, at jeg er ude og redde folk i verden, om I vil det, og i Danmark for den sags skyld. Det er det. Onkel Vanja siger det jo i det teaterstykke, som Tjekhov har skrevet. I udgangsreplikken siger familieoverhovedet, nu må vi arbejde. Og det er næsten det, jeg kan sige. Og så gør sig klart, at når man møder et ungt menneske, det er det jo ofte, som har fået en sindslidelse, så er opskriften den samme, som den grundlæggende er mellem mennesker. Omsorgen, tålmodigheden, lytte og frem for alt undgå isolationen af de mennesker, som har en sindslidelse. Det værste er ensomheden. Når man kæmper mod de indre dæmoner, er det værste ensomheden. Og derfor
skal man forstå, at det her samfund jo også må se at få taget sig sammen. Når jeg ser på, hvor mange penge vi offrer, ikke offrer, men investerer i behandling af kræft, det er mange, og det er rigtigt, og der skal flere til. Strålekanoner og alt. Når jeg ser på, hvor mange penge vi investerer i hjertelidelser og tage smerten for folk og reparere på folk, det er også, som det skal være, det vil sige, at der skal flere ressourcer til. Men når jeg så ser på alle sammen, hvor mange penge man bruger på sindslidelser og tager sig af folk, så kan vi ikke være det bekendt. På de lukkede afdelinger og de åbne afdelinger, som jeg kender, er forholdene af en art, som ingen af jer ville acceptere. Og dertil kommer, at vi jo har nedlagt en række senge. For 8 år siden havde vi 11.500 senge på vores hospitaler, der kunne tage sig af sindslidende, som pludselig psykisk syge mennesker, som pludselig kommer i en katastrofal situation, hvor verden bryder totalt sammen. I dag har vi vel en 6-7.000 senge. Ikke? Og der er blevet flere unge mennesker. Jeg kan se dem i København. Unge piger, som pludselig har opdaget, at de alligevel ikke blev stjerne for en aften i fjernsynet. Ikke? Og dem, der så blev stjerne for en aften, de opdager så om mandagen, at så er de pludselig ikke stjerne mere. Altså, der er en del af vores ungdom, der ligesom måske ikke har fået at vide, at livet er jo ikke bare en lang perlekæde af lykkelige øjeblikke. Livet selv er jo kun i virkeligheden bæredygtigt, hvis man forstår, at det er lige så naturligt at tage afsked med livet, som det er at sige goddag til livet. At glæden jo altid vil blive afløst af en sorg eller en nedtur, og sorgen vil blive afløst af en ny glæde. Den sammenhæng er vigtig, for hvis man kan give det til sine børnebørn og sine børn, så kan man måske også give en større livsmæssig robusthed. Og altså er jeg glad for at være her. Tak fordi I vil lytte til mig. Tak skal jeg.